Frederik, Michael og Oscar matematikfremlæggelse. Forkort en brøk. Man forkorter en brøk ved at dividere tæller og nævner med samme tal. Vi har valgt 4/24 dele. Det har vi så fundet ud af, at 4 går op i begge tal, så derfor dividerer vi både tæller og nævner med dette tal. Det giver så 1/6. Boom! Gange med 2 brøker. Vi har valgt 2/7 gange 4/9. Der ganger man de 2 tællere og de 2 nævner med hinanden. 2 gange 4 er lige med 8, og 7 gange 9 er lige med 63. Divider et tal med en brøk. Vi har valgt 6 divideret med en tredjedel. Man gør det, at man ganger tallet med nævneren. 6 gange 3 divideret med tælleren. Det er derfor lige med 18.